på tur, ude i den fine natur. Disse mange smukke piger, mange flere end de siger. Henny og Henny på tur, ude i den vilde natur. Men hvor er julen? Den må være gemt på skolen. Vi er her ved HHX Viby, og vi vil gerne ind og se, hvordan julestemningen er. Nu går vi ind. Hvordan er det at gå på HHX? HHX? Ja. Vi går ikke på HHX. Er det her ikke? Det er STX. Er det STX, ja? Hvor ligger HHX? Det ved I, hvor Vestergaardskolen er? Nej. Ja, det var så ikke det rigtige sted, men ja. Vi tager videre til HHX Viby. Ja. Så hvad for en bil er vi? Så tror vi har fundet det rette sted. Aarhus Business College, som det jo så flot hedder. Ja. Så lad os gå ind. Hej piger. Må vi ikke lige stille jer nogle hurtige spørgsmål? Jo. Noir. Det er et godt bud. Så er meget på Noir. Jeg har faktisk ikke været på Noir. Nej, ikke. Hvis I taler meget om at gå i byen, så er det nok ikke også, I skal snakke. Der er en gammel kending her. Christian Krabs. Holder det 100. Velkommen til, Christian Krabs. Vi skal snakke med dig. Tak for hjælpen, piger. Christian, hvorfor valgte du at gå på HX? Fordi det er the shit. The shit. Marceliusborg, de sutter max røv, og jeg har Marceliusborg sutter. Hvilket år er du på nu, Krabs? Ja, det går godt. 5. år i gymnasiet. Krabs, du kunne være blevet student for 2 år siden. Hvad kan du nævne af vodka-mærker og champagne-mærker? Småsure. Hvad med champagne? Småsure. Har du familie, der er gået på Marceliusborg? Ja. Hvem? Min bror. Din søster? Også det. Jeg har hørt, den er ret lækker. Hvad ønsker jeg til jul? Belvedere. Absolut. Smirnoff. Ja. Grey Goose. Ja, vi sætter os lige ned. Hvorfor spiser du ikke flæskesteg? Jeg synes faktisk, det smager godt. Altså, jeg kan lave en rigtig god flæskesteg. Du må godt komme hjem og smage den, hvis du vil. Nej. Du ved, jeg har faktisk også rigtig gode julekugler derhjemme. Og må du også gerne komme hjem og se, hvis du har lyst. Henny på tur, ude i den fine natur. Disse mange smukke piger, mange